Joey, skal vi se tv? Så giv mig fjernbetjeningen. Er det fjernbetjeningen? Tak for det. Ja, jo, ej, men ej, kan vi ikke lige vente? Så, ja, så rydder vi lige op, ikke også? Lad os lige rydde op. Ja, ned i skuffen. Og så luk skuffen. Luk skuffen. Ja, og luk skuffen. Nej, luk den. Luk skuffen. Luk den. Dygtig. Dygtig.